Her er mennesket. Her er mennesket. Her er det perfekte menneske. Vi skal se det perfekte menneske i funktion. Vi skal se det perfekte menneske i funktion. Hvordan fungerer sådan et? Hvad er det for en størrelse? Det skal vi se på. Det skal vi undersøge. Nu skal vi se, hvordan det perfekte menneske ser ud, og hvad det kan. Se, sådan ser et øre ud. Og her er et par knæ. Og her en fod. Igen et øre. Her er et øje. Se dette menneskes øje. Og så kommer en mund. En mund. Og igen en mund. Se her. Det perfekte menneske bevæger sig i et rum. Det perfekte menneske kan bevæge sig i et rum. Rummet er grænseløst og strålende lyst. Det er et tomt rum. Her er ingen grænser. Her er ingenting. Går, løber, springer, falder, går, lægger sig, lægger sig. Se, nu falder han. Sådan falder han. Hvordan falder han? Sådan falder han. Se, nu lægger hun sig. Hvordan lægger hun sig? Sådan lægger hun sig. Sådan. Der ser vi det perfekte menneske ligge, efter at have lagt sig. Hør nu musikken. Hør klarinettens ejendommelige lyd. Ja, der er han. Hvem er han? Hvad kan han? Hvad vil han? Hvorfor bevæger han sig sådan? Hvordan bevæger han sig på den måde? Se ham. Se ham nu. Og nu. Se ham hele tiden. Nu er musikken borte. Ingen musik mere. Det perfekte menneske i et rum uden grænser og uden nogen ting. Og en stemme, som siger nogle ord. Denne stemme, som siger disse ord. Se ham nu. Se ham hele tiden. Nu klæder det perfekte menneske sig af. Tøjet skal tages af. Butterfly, jakke, sko, bukser, støvler, sokker, kjole, nylonstrømper, BH, trusser. Tøjet skal af. Det perfekte menneske klæder sig af nu. Hør så musikken. Se her. Hvordan er det at røre ved det perfekte menneske? Hvordan er huden? Er den glat? Er den varm? Er den blød?
Er den tør? Er den velplejet? Hvordan er huden på hagen? Hvordan er den på benene? På armene? På halsen? Se, musikken rører blidt ved hendes hud. Her er sengen. Her er sengen. Friske, duftende lagener. En fjedrende springmadras. En seng i dette rum. Rummet er ikke mere tomt. Der er en seng i rummet. Sengen, som det perfekte menneske sover i og elsker i. Hør lyden af mennesket, som gør sig i stand. Hør, det perfekte menneske lever. Hør dets lyde. Hvad tænker dette menneske på? Også i dag oplevede jeg noget, som jeg håber at kunne forstå om nogle dage. Og med venstre hånd strålede en krans af tågede hvide flammer. Og jeg betragtede omhyggeligt den venstre side af min egen mørke jakke. Midt i mit hjerte var der en lille hvid prik. Jeg ved ikke, hvad det skal betyde. Nu er der også et bord i rummet. Og stole. Og mennesket. Musikken og stemmen. Det perfekte menneske skal spise og drikke. Vi vil se et måltid. Hvordan spiser det perfekte menneske? Vi vil se dets øjne og dets mund, som spiser. Vi vil høre lyden af kniv og gaffel. Vi vil se fisken blive skåret for, og vinen blive skænket i glassene. Værsgo, der er serveret. Dejlig kogt laks med hvide kartofler og sauce hollandaise. Dertil en flaske hvid vin, Chablis. Laksen er en fin fisk og smuk at se på et bord. Se, den fortjener at ligge på sølv. Nu skal den spises af det perfekte menneske. Over på tallerkenen. Læg kartofler ved, og derpå saucen. Vinen står fornemt i det svære glas. Nu skal denne mad stykke for stykke ind i munden. Den smager godt, og den har en fin konsistens. Den gode vin matcher laksen. Velbekomme. Hvad tænker han på? Hvad tænker han på? Tænker det perfekte menneske på det rum, det befinder sig i? På den mad, det spiser? På lykken? På kærligheden? På døden? Hvad tænker det perfekte menneske på? Se ham. Hvad tænker han på? Hvad tænker det perfekte menneske på? Lykken så lunefuld, for glæden så kort.
Hvorfor gik du fra mig? Hvorfor gik du fra mig? Ja. Hvorfor er lykken så lunefuld? Hvorfor er glæden så? Hvorfor gik du fra mig? Hvorfor gik du bort? Hvorfor er lykken så lunefuld? Og hvorfor er glæden så grøn? Hvorfor gik du fra mig? Hvorfor gik du bort? Meget lækkert. Også i dag oplevede jeg noget, som jeg håber at kunne forstå om nogle dage.